Jeg har været lidt uheldig med kåben her igen. Jeg har sidste gang jeg lavede det stunt her, der har jeg, hvad hedder det, plastsvejset det, og det fungerer sådan set rimeligt. Men jeg tænker, nu vil jeg prøve det her, hvor man tager noget ABS-plastik og opløser i acetone, og ligesom laver sådan en grød, som man limer kåben sammen med. Og jeg vil sige, det er jeg vældig begejstret for. Jeg fik lavet en video, og det var faktisk rigtig nemt i forhold til, jeg synes, det var nemmere end at plastsvejse det. Men den video, jeg fik lavet, der i løbet af den, der fandt jeg sådan ligesom ud af, at der var nogle problemer med det her, med at limer det. Så der begyndte jeg at anvende nogle teknikker, som jeg havde brugt i, hvad hedder det, til plastsvejsningen. Så nu laver vi lige en helt ny video her fra bunden af. Ja, men jeg synes ikke i tvivl om, hvor der er skaden lige har været sket henad. Vi kan tage en som den her. Den har været knækket her, og skulle hen og plast svejse det. Det er rigtig svært. Her, der har jeg simpelthen gjort det, at jeg hævde det fra hinanden, sådan lige, og så har jeg lagt noget af det her, hvad hedder det, plastopløsning ind, og så lige presset det sammen, og så normalt tape på, og så lige lade det stå et døgns tid, og det er helt vildt, som det holder. Det duer altså. Så har jeg haft nogle revner heroppe, og det er der, hvor, og det var ligesom, jamen jeg ved ikke, når man satte det sammen, det passede ikke 100%. Og det var der plastsvejsningsmetoden med teknikken lige kom på sit rette, fordi der gjorde jeg så det, jeg ligesom fik det så godt på plads, som jeg kunne. Og så på bagsiden, eller forsiden, alt efter ligesom hvad der man ligesom havde en fornemmelse af, der gav det bedste resultat. Der med en loddekolb, der plastsvejsede det lige sammen, sådan lige punktsvejsede det. Og når det så var sad som det skulle, så har jeg så gået om på bagsiden og så slevet af og fræst op og så lagt det her plastmasse i. Og så når man så har ligesom lavet bagsiden, så bagefter så har jeg så gået om på forsiden. Og så har jeg med sådan en Stanley klinge her, der har jeg, hvad hedder det, så fjernet malingen. Og så har jeg limet det, altså krattet det op igen, og så limet det. Og når det er så tørt, så har jeg så brugt den her Stanley klinge igen, ligesom en sigeklinge. Altså jeg ved ikke, hvor mange der kender den teknik, men prøv at se. Sådan der. Og så kører man ned, og så på den måde, så tager man en lille bitte smule af. Det synes det har altså, det har fungeret. Den her, det er sgu nok det smarteste, jeg har fundet på længe. I stedet for med sandpapir og alt muligt andet. Det er altså meget nemmere at styre det her. Ja. Jeg har jo stadigvæk lavet det her nummer, som vi gjorde sidst med at bore i enden af revnen. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, når man plast limer det, men det har jeg altså gjort. Jeg vil sige, en ting, der har fungeret rigtig godt, det er specielt på den del her, hvor du har noget hvid ABS, og jeg har en sort masse. Det har været rigtig fint til at, hvad hedder det, få det hen, fordi man kan se, hvad man har lavet. Nu, vi har den anden del her. Der er det lidt sværere at se, men man kan godt ligesom fornemme, hvor man er i gang. Og det her, det har været revnet hele vejen op her. Jeg har et billede, et stillbillede, den tror jeg faktisk lige, den klipper vi lige ind her. Bum. Sådan ser det ud. Det er en ordentlig knald, den har fået her. Og det her, det er lignet nu. Og har fået lov at stå. Jeg har ligesom fundet ud af, at når man har lignet det, der går en døgn, så kan man efterbehandle det. Og så skal man egentlig helst lige have et døgn mere i hvert fald, inden man er helt sikker på, at det har den fulde styrke. Men vi kan tage her. Og der har været en revne ind her. Altså ind her, og så helt den lange ind her. Og se, det her,
Det er simpelthen, ja, det er som om det aldrig har været ødelagt. Her der har jeg opbrugt den der med, og der havde jeg lidt problem med at trække det sammen, så der har jeg brugt et hul her og her, og så lige sat en strips imellem for at få presset døren ind, og så har jeg plastsvejste først, lige sådan punktsvejste, og så efterfølgende har jeg så limet det. Ja. Jeg har noget ABS-plast her, jeg har lige skåret sådan en fli ud af her, og nu vil jeg så sætte det sammen igen. Det der er vigtigt, det er jo, at de her de kommer til at line op og ned omkring hinanden her, så de har samme niveau her. Og hvis der er spændinger i plasten der, hvor den er revnet, så kan det faktisk være et problem med det her ABS-plast, også selvom man sætter tape og sådan noget på og får det til at line helt op. Der var det så, jeg ligesom fandt ud af, jamen hvis man ligesom liner lidt op og så tager sin loddekolbe, og ligesom så starter med lige at smelte det sammen, lige til at starte med. Ikke ligesom da vi plastvejser, hvor vi kører hele vejen hen igennem, men og se nu, så sidder den sådan lidt her allerede, og så skal vi have den lined op herover. Det her, det er en 50 watts loddekolb. Den fungerer egentlig rigtig fint til det. Jeg tror lige, vi vil have den fæstet herinde også, som vi har tre punkter her. Så skal man lige passe på snitterne her. Prøv ligesom at varme det op, og så flytte noget materiale ind. Så sidder den rimeligt der. Så vil jeg lige give den en gang tape. Der bruger jeg noget af det her alu-tape her. Det synes jeg faktisk fungerer godt til formålet. Jeg kan også bruge malertape, men nu havde jeg en rulle af det her, og det var det, jeg brugte af plastsvejster. Så det fungerer faktisk rigtig fint. Det er lige til at holde lidt mere på det. Og det klæver ikke. Det klæver fint, men det klæver heller ikke så meget, at det afsætter en hel masse klister på emnet bagefter. Så er det fæstet her på forsiden, og den er plastsvejs, så det lige holder lidt sammen her. Så det jeg så vil gøre her, det er, at jeg lige vil kratte op her. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Men her, der er der sådan set hul nok ned igennem, men her der passer den helt sammen. Og her der passer den også rimelig sammen. Det har noget at gøre med, at der er savet det, der har måske ikke lige været så omhyggelig. Men hvis det er en kåb, og den har en sådan ren, helt ren bud, ren brud, så plejer jeg lige at fræse op her, fordi så er jeg sikker på, at jeg får den her plastmasse langt nok ned. Så tager jeg lige min klinge her fra en Stanley kniv og lige tager de værste grader væk. Jeg går lige fjerne det der, det er vist lidt i vejen der. Sådan der, væk med det. Så er det næste jeg gør her, så tager jeg lige en vatpind, og den duber jeg så i noget acetone. Så lægger det ned i revnen her. Det gør, at for det første, det bliver rent, men det vigtigste, det er sådan set også, at vi lige får opløst plastikken lidt, og den så allerede der svejser sammen en lille bitte smule. Sådan. Væk med den. Så har vi den her ABS-masse. Nu er det så sort ABS, jeg bruger her,
Og det her er simpelthen opløst i acetone. Man skal gerne lige blande det her, i hvert fald et døgn før man skal bruge det. Jeg ser, det er ikke helt opløst endnu her. Jeg har vel været lidt ekstra i dag her. Se her. Men vi er samlet op nede fra bunden her, lige lad den drøbe af her. Og der bruger jeg sådan en trægrill pind her, spyd. Og så lægger det simpelthen ned i, masserer det ned i revnen der. Og hvis man lige den drejer den rundt her samtidig med, så kan man ligesom få det til at blive, få mere og mere op. Nu det jeg har lavet på kåben, der er den ene kåbe, der var lavet af hvid ABS, og den anden var lavet af sort. Jeg vil sige, at sort plast her til en sort kåbe, det kan godt være at se kønne ud, når man er færdig. Men det er lidt svært at arbejde med, specielt når man skal efterbehandle. Og lige må se, hvor langt man er kommet. Så jeg vil umiddelbart foretrække, at man finder noget ABS i en anden farve, end det man skal arbejde med, eller end det materiale, man skal arbejde i. Sådan. Så skal den have lov at stå i 24 timer. Ja, så er der gået et døgns tid, og det er blevet rimelig hårdt det her. Så nu skal vi lige have efterbehandlet bagsiden her. Og som man kan se, så er der faktisk noget af den masse her, der er kommet hele vejen igennem. Det er jo så de steder, hvor der er, at revnen den er lidt bredere. Så vi skal lige have krattet op her først. Ja, så skal vi igen lige have givet en gang acetone ned i samlingen her. Ligesom vi gjorde om på den anden side. Jeg kan faktisk se allerede, jeg ved ikke om man... Når man kan se det her. Den er ligesom, man kan faktisk godt sådan se, at den opløser lidt af det allerede der. Og så skal vi bare have det masse af det sidste her. Vi ruller igen lige pinden her, ligesom for at lade det blive på. Så skal den så bare stå i 24 timer. Og så er den klar. Ja, så skal vi lige have efterbehandlet den her. Og der har jeg, I kan se det, der er taget spidsen af i den ene side af, hvad hedder det, Stanley-kniven her. Og det er simpelthen for, fordi at jeg skal herind, og der har jeg den kant her op imod, og hvis jeg kører med den der, så laver jeg nogle gevaldige, så laver jeg nogle ridser her og svækker materialet. Men det er sådan set bare lige at skrabe på gangen her. Sådan. Sådan. Man kan se her, der er nogle steder her, hvor den er lidt blank. Det er simpelthen fordi materialet der ligger under. Jeg ved ikke, nej, det skulle godt den ene. Skal lige have lidt mere, kan jeg mærke. Det der, det ligger lavere. Det er fordi, der kom for lidt af det masse i der. Der kan man så vælge lige at give det lidt mere her.
Men i og med det her, det er inde bagved, der kommer et kåbeglas på her, så tror jeg faktisk, det er fint nok, men havde det været heroppe, så havde jeg nok lige valgt at hælde lidt mere i her, og så give det en tur mere. Men det var sådan set det, jeg havde omkring det her plastlimning, og jeg håber, det var noget, der kunne bruges. Og så vil jeg sige tak for denne gang.